Her skal jeg sige noget generelt om dansk historie i perioden 1050-1340, en dynamisk periode, og den plejer vi at kalde for højmiddelalderen. En egentlig historisk periode blev middelalderen i 1600-tallet, hvor historikere begyndte at operere med på den ene side antikken, og så mellemtiden, middelalderen, og så moderne tid. Og siden da har vi brugt det som periodebegreb. Her skal det så handle om den første del af perioden, højmiddelalderen i Danmark, som man kan sætte i modsætning til den efterfølgende periode, senmiddelalderen, som vi her sætter til 1340 til reformationen 1536. Forud lå i Danmarks historien den periode, som vi kalder for vikingetiden, og som kan sættes til år 800 til 1050. Men nu er det altså højmiddelalderen, det gælder. Og hvad er så det karakteristiske for højmiddelalderen? Her kan vi tage 3 stikord. Det ene er troen, det andet er fremgang eller vækst, og det tredje er kongemagtens transformation og vækst. Det helt fundamentale i den her tid, det er, at det er troens tid, den tid, hvor alle bliver kristne. Den er præget af, at Vesteuropa står under paven, og det universelle sprog, skriftsproget i hvert fald, er latin, som man kommunikerer på, og den er præget af, at Danmark bliver en del af Europa på den måde. Danskerne var ikke længere som i vikingetiden krigere, der tog ud og plyndrede. De andre, de indgår i det europæiske magtspil på linje med alle andre. Kirken blev en med- og modspiller i perioden. I periodens første del er det en vigtig medspiller for kongen, og kongen understøtter aktivt med inddeling af landet i bispedømmer og med oprettelsen af et ærkebispesæde, hvor landets øverste gejstlige sad. Efterhånden udviklede der sig en midlertidig strid i kirken og mellem kirken og kongen, og det sker selvfølgelig også, fordi kirken bliver stærkere og stærkere. Kirkens bisper kom fra landets værstlige slægter, mægtige slægter. De holdt hof, holdt krigere, men var på den anden side universitetsuddannede, havde også studeret rundt omkring med de universiteter, som skød op rundt omkring i Europa. Og ved bispesæderne byggede man så domkirker. Ude i landet byggede man masser af små kirker, de landsbykirker, som vi møder, når vi rejser rundt i landet, og mange klostre. Mange af dem står endnu, som vidner om den der gigantiske væksttid, vi oplever her. Og indtægterne til bygningen af kirkerne, det kom fra skatter, eller det man kalder for tiender, som er en tiendedel af produktionen, som alle måtte betale. Højmiddelalderen var en fremgangstid for danskere. Man byggede kirker, som sagt, og det var et udtryk for en voksende befolkning, en voksende produktion, og befolkningstallet steg meget, og det samme gjorde det dyrkede areal. Det blev faktisk mindst fordoblet i perioden mellem 1050 og 1250. Ny jord blev taget ind, og landsbyer og gårde blev anlagt, og jorden blev omlagt til korn i stedet for kvæg, hvad der kunne forsørge mange flere folk end tidligere. Et udtryk for det er de mange kornmøller, der bredte sig i landet. I stedet for at trælkvinderne lå og malede korn på sten, så kunne åer og bække nu drive de her tunge møllehjul, og der kom rigtig gang i kornforarbejdningen. Som følge af den voksende madproduktion, som følge af den voksende kornproduktion, så skød byerne op og blev centre for handel og håndværk. I tiden før 1300-tallets midte var der mindst 77 byer anlagt i Danmark, og en høj grad af selvstyre blev dannet her. Byerne fik byråd og borgmestre, og de sørgede for byernes ve og vel. Rundt omkring byerne spandt der sig handelsnetværk nu, til dels til oplandet, det nære opland, men også ud i hele verden. Og et af de store økonomiske foretagender, som kom i gang, det var de sildefiskerier, der fra 1100-tallet udviklede sig i Skåne, og hvor tyske købmænd strømmede til for at købe sild, pakke dem i tønder og eksportere dem til hele Europa, helt til Milano. Og en af de gode ting, kan vi så øvrigt sige, som de bragte med sig, det var det gode tyske humleøl. I samfundets opbygning skete der tilsvarende store ændringer. Byboerne kom til som en helt ny gruppe, og på den anden side forsvandt de trælle, der havde præget vikingetidens samfund. Til gengæld blev det formaliseret, at nogle bønder betalte en afgift
en afgift, som kom til at hedde landgilde, til deres herrer, til aristokraten, der sad på de store gårde, og de blev så kaldt for landboer, de her bønder, der betalte afgiften. Og der går en direkte linje fra landboerne til de fæstebønder, der befolker Danmarks historiens gårde til helt op i 1700-tallet. Herrerne, aristokraterne, boede på store gårde, hvor de modtog landgilde for undergivne bønder. De blev en mere og mere sammensvejset gruppe, fordi den militære organisation ændrede sig, da brug af tungt rytteri fortrængtes vikingetidens søkrig. Søkrigen eller ledingen havde krævet mange deltagelser og var derfor på sin vis demokratisk. Men det var en ny form for krig, bestemt ikke. Krigshest, rustning, skjold, sværd og lanse var dyrt. Det var en sag for aristokrater. Bønderne betalte til gengæld en afgift, en skat, for at slippe for militærtjeneste, den såkaldte ledingsskat. Men den nye form for krig, det var den, som aristokraterne deltog i, og de fik titel som riddere eller væbnere, netop på den grund, og deres gruppe er det så senere, der udvikler sig til adelen, den danske adel, og der udvikles en høbisk kultur med ridderturneringer. Hele samfundet blev holdt sammen af love. Lovene var selvfølgelig gamle, men det var nyt, at de blev skrevet ned. Det gjorde man i tiden omkring 1200, og det er på dansk, så alle kunne forstå den. Der var ikke kun én lov i landet. Der var mange love, i hvert fald en lov for hver landsdel. Der var skånske lov, der var jyske lov, og der var sjællandske lov. Og den mest kendte af den er så jyske lov, som blev udstedt på et møde i 1241, hvor den danske konge var til stede. Vækst og udvikling var der også i selve rigets udvikling. Riget bestod allerede i vikingetiden af Jylland på den ene side, helt ned til Ejderen, af Fyn, af Sjælland og Skånelandene, Skåne, Halland, Blekinge, og Bornholm kom som også til i løbet af 1000-tallet. Riget blev i løbet af højmiddelalderen vævet tættere og tættere sammen af kongemagten.